Her har kommunen centralkøkken til huse. Og her har vi fået lov til at se, hvordan de gør med psykisk arbejdsmiljø og trivsel. Nå, fortæl mig lige, hvor skal I hen på sommerferie i år? Altså, vi skal til Legoland, det er Henning bestemt. Jamen, han skulle da også være høj nok til alle forlystelserne, var. Ej, jeg synes altså, det er super irriterende, at Jette hun hele tiden skal ud og ryge. Kirsten, jeg tror, jeg bliver nødt til at tage hjem. Kom og sæt dig ned, kom. Jeg kan simpelthen ikke få tingene til at hænge sammen. Nej, men det skal du slet ikke spekulere på. Det skal jeg nok tage mig af. Jamen lad os bare komme i gang. Jette er desværre syg. Hun har ondt i ryggen igen, desværre. Surprise. Lige nu, så vil jeg gerne have, at vi holder os til dagsordenen, som er det psykiske arbejdsmiljø. Jeg kan ikke se, hvorfor vi skal diskutere det psykiske arbejdsmiljø. Jeg tror, at vi ellers bare kunne komme op og møde op på arbejde. Det forstår jeg ikke. Du virker ikke glad i øjeblikket. Ved du hvad, lad hende nu lige komme ind ad døren, ikke? Vent nu lige lidt. Jette, vil du fortælle, hvordan du har det? Jamen, det er bare...